I dag der er Turisme Nu, vi er taget til Aalborg for at være med til det afsluttende event for det projekt, der hedder Tourism X. Og med mig her der har jeg Henriette fra Pintrip. Og Henriette, vil du ikke starte med lige kort at forklare, hvad Pintrip overhovedet er for noget? Jamen, Pintrip det er jo en guidebog over oplevelser for autocampere. Så man køber vores bog, og samtidig får man et medlemskab til Pintrip. Og med den kan man komme rundt og opleve en masse spændende steder i Danmark. Ved vingårde, gårdbutikker, landsteder og små museer og lignende steder. Og i tillæg kan man så holde en nat gratis med sin autocamper. Så det er en helt ny form for guide til autocamper, som jeg forstår det? Det er en helt ny form for guide, ja. Der har vi kunne se, der var efterspørgsel på, at man kom ud og fik de her oplevelser. Vi har selv rejst med det i Frankrig og Tyskland blandt andet, og der manglede noget i Danmark, og så tanke blev ret hurtigt til handling, og vi lavede den her guidebog. Og det er andet år i år, du udgiver bogen. Hvor mange værter er de her med? Vi har 252 værter med i den her sæson, og den, som starter den 31. marts og gælder så et år frem. Og hvor mange bøger har du solgt? Det ved jeg ikke, om du kan sige det. Jamen altså, vi har her inden sæsonen, den jo overhovedet starter, har vi jo solgt lige knap 1000 bøger. Så det synes vi, der er ret godt at være anden sæson. Og allerede nu. Du har også været med i Tourism X-projekt. Kan du prøve at fortælle, hvad du har fået ud af det? Jamen altså, det er sjovt nok nu, når det er ved at være slutningen på det, så er det jo egentlig først nu, det sådan rigtig går op for mig, hvad det er, vi har fået ud af det. For vi har jo virkelig kommet ind til vores kerneprodukt af, hvad det er, vi laver. Vi startede op næsten samtidig med, at vi kom med i Tourism X, og havde jo en formodning om, at vi skulle ud og sælge gratis overnatninger til autocamper. Vi troede, det var der, vi skulle ud og markedsføre vores produkt, men egentlig så viste det sig, at det var jo oplevelserne i det, der blev efterspurgt. Og det har forskerne og hele det her, ja, hele Tourism X og det, at vi har været med i det, har været med til at og sådan få mere fokus på den her kerneprodukt. Så det er det, vi sælger, det er oplevelser og ja. Så hvor stor en hjælp vil du sige, det har været at være med i projektet? Jamen det har været en kæmpe hjælp. Jeg kan næsten ikke forestille mig, hvis vi ikke havde været med i det, for det har været så naturligt. Og selvom det er forskere, der har hjulpet os, så har det været helt ned på et plan, hvor vi kunne følge med. Og de har ikke ville have os i nogle andre retninger, end vi egentlig selv ville. De har bare forstærket det, vi ville, og vores egen mavefornemmelse, og det her med at finde ind til kernen af vores produkt, det er det, de har styrket os i, egentlig. Men du får til at lyde, som om det har været sådan walk in the park med de her forskere. Har det bare været fryd og gammel samarbejde det hele, eller hvad? Nej, men de har jo stillet spørgsmålstegn ved det hele. Stillet nogle spørgsmål, som vi måske egentlig ikke ville høre, men alligevel er det jo det, der er med til at gøre ens produkt stærkere. Og vi har jo lyttet, og vi har jo også sagt, det har jo været virkelig meget pingpong med dem, og sparring i den grad. Altså, det har virkelig gjort vores produkt stærkere. Og de er helt rigtige til at spare med, fordi det kan godt være svært at finde i den her, når man er startup virksomhed inden for turisme, fordi man helt naturligt søger hen til de lokale erhvervshuse, og der har man bare ikke den her ekspertise, og måske heller ikke altid de bedste til at vejlede i de retninger, man har brug for, når det er turisme, man arbejder inden for. Det er lidt noget særligt. Hvad vil du sige, hvis du nu skulle give et godt råd til andre, der sidder med en god idé til og starte noget op i dansk turisme. Hvis du bare skulle give et godt råd, hvad ville det så være? Jamen, jeg synes faktisk, man skulle undersøge, hvad der rørte sig inden for dansk kyst- og naturturisme. Altså, tag kontakt til dem, og måske bare til en start gå ind på deres hjemmeside, og se, om der ikke var nogen, man kunne se, hvad der rørte sig. Fordi det er der, guldkornene de ligger, og så har vi jo så hørt, at der jo formentlig kommer en ny sæson Tourism X, så det er jo om at følge med der. Men der, det er jo også inden for dansk kyst- og naturturisme, man kunne finde information omkring det. Så det er der, man finder det. Hvad har så været den allerstørste udfordring på din rejse her? Med Tourism X? Ja, med at få Pintrip op at køre. Jamen, det er jo hele tiden den her nervøsitet, om man kan sælge det, man laver. Man synes jo selv, vi synes jo, vi har et helt fantastisk produkt, og vi har jo hele tiden tænkt, at hvis folk bliver opmærksom på, at det findes, så skal de nok købe det. Men det er svært at nå ud til alle de her autocamper-turister. Der er ikke mange i Danmark, og udlandet er rigtig stort, men det kan godt være svært at komme ind på for eksempel det tyske marked. Så der ligger udfordringer og bekymringer. Altså, vi har et produkt, men vi skal sælge det. Det er det, der gør, at vi også får en indtægt og formentlig kan leve af det. Forhåbentlig kan leve af det på sigt. Så er du ikke blevet millionær endnu?
Ikke nu, nej, men man kan da håbe på en gang. Tak, og jeres hjemmeside, hvis man lige skal tjekke det ud, hvad nu den hedder? Det er pintrip.eu. Tak skal du have. Og du skal også lige huske altid, og du kan følge os Turisme Nu på LinkedIn og på Facebook, og selvfølgelig skynd dig at skrive dig op til vores nyhedsbrev. Tak skal du have, Henrik. Selv tak.